Ja, som sagt, så skulle jeg fortælle lidt om baggrunden for, hvorfor vi på den her ejendom og på de andre ejendomme, jeg har, hvorfor vi begyndte på det der med det pløjefri, og så hvad skal man sige, så senere bevæget os over i det der med direkte såning. Hvad det hedder. Den her ejendom, den købte min far i 1996, og der var det hedder, og da han overtog den der fra de der æbletræer, og så sådan over til de huse derovre, og så sådan, hvad skal man sige, sådan en over til træerne over den anden side. Det lå i permanent græs, alt det der. Og det havde de faktisk gjort i over 20 år i hvert fald. Hvad det hedder, fordi det var ligesom bare, hvad skal man sige, det blev opgivet. Det var for stivt til at dyrke, hvad skal man sige, og det havde de prøvet på. Hvad skal man sige, det kunne ikke lade sig gøre. Hvad det hedder, så der var noget snak heroppe i Yding dengang midt i 90'erne, der så ham der svineproducenten ude for Underup, han købte det der den største gård i Yding, og så startede de kunne hjælpe med at plove alt det der jord op, der ikke kunne hvad det hedder, dyrkes for at skulle til at have korn i det, fordi det kunne ikke lade sig gøre. Det havde man jo prøvet på i mange år. Det hedder. Og det gik der så sådan 4-5 år med at få det plovet, og så skulle det rote her sådan 2-3 gange, og så skulle det sås med skiveskær, og så kom der vel noget i 50% af tilfældene, sådan i bedste fald, hvad det hedder. Og så i år 2000 så blev han træt af det, min far, så blev hele maskinhuset ryddet ud. Så kom der en stuphaver og en såmaskine. Hvad det hedder, og så kom han over i det system, og så kom vi vel sådan noget på, at det så lykkedes det måske 2 ud af 3 år at få sået en afgrøde, og man stadigvæk, hvad skal jeg sige, der skulle 10 dage med sol og vind til, for at man kunne få de der hvad det hedder, basketbolde der bearbejdet ned i et eller andet, man kunne så i. Hvad det hedder, det der udfordring er, det er rigtig østjysk her, hvad skal jeg sige, det er sådan noget JB4 dernede, og så er der faktisk noget af det hele heroppe ved skoven, det er JB9, hvad det hedder, og så det hele spektret i jord her med lærindhold. Ja, det hedder. Og det der så er også den store udfordring, det er, hvad skal man sige, der er ret mange højdemeters forskel deroppe i skoven, så der er ret meget trykvand for den der skov, der trykker ned, hvad skal man sige, Yding Skovhøj ligger lige deroppe bagved. Så der er, hvad skal man sige, der er rigtig meget vandtransport i det der jord, så det gør det heller ikke nemmere at drive. Det lykkedes sådan nogenlunde i det der system der, og det var sådan en typisk fremgangsmåde, det var, at det skulle harves jo 5-6 gange nogle gange, i hvert fald der var noget af det, det kunne harves én gang, så var det bekvemt til at så, og så var der jo noget, det skulle have et par gange, og noget, det skulle så have mange gange, før det kunne så. Så typisk så var det sådan noget med, at det blev sået, og så ventede man 2 dage, og så såede vi på den anden led, lad os sige en gang mere, på alt det stive for at få det til at komme, og så lykkedes det også sådan rimeligt, men det var der noget at døje med. Så jeg kom hjem og overtog ejendommene i 2010, og så tænkte jeg mig selv, at vi kunne da også bare prøve at holde med harve og bare begynde at så. Så det har vi så egentlig gjort siden. Så de her arealer over på den her ejendom, der har ikke været lavet noget jordbehandling overhovedet siden 10. Så det var første gang i 11, at vi så direkte. Og det har vi så kørt siden. Og nu er det lidt tankevækkende, det er jo, når man kører med såmaskinen ned fra hele vejen op. Lad os sige, når vi så endelig har ventet til, det er tørt op i den stive ende også, det er jo, at vi kører samme udsædsmængde over det hele nu. Og vi har, hvad skal man sige, jo samme fremsmeringsprocent over det hele, og det kommer også op på samme tid nu, hvad skal man sige. Så vi har fået noget jord heroppe, som er noget mere ens at drive, og noget nemmere, hvad skal man sige. Og man kan også se med, hvad skal man sige, I kan se med sporene, de har ligget fast med GPS siden 11, hvad skal man sige, og vi kører jo masser af gylde på, fordi jeg har en del gris, så vi er sådan, hvad skal man sige, vi har også fået noget fantastisk stabil jord, selvom det er noget svær jord, hvad skal man sige. Det største problem er sådan set nogle gange, når man har nogle af de rigtig svære steder med, hvis man har nogle folk med heroppe, vi har en spade til at grave, og det begynder efterhånden at knive og overbevise dem om, hvor stiv det er, fordi det der, vi er ved at have lavet op i toppen, det er jo ved at være sådan noget fin muld. Så nu kan vi holde det fine muld op i toppen, og så kan vi holde alt det træls nede i bunden der.